Husk heller ikke alle mine filmer på YouTube med min søde rat Tila Tilda. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme har I fået tid til det. Og det er bare med mig at komme i gang med at få det gjort. Lige med det samme. Sådan, det bliver sat 9 år. Så irriterende. Når man gør det.